Meldinger fra Vordingborg vidner om akutte allergiske reaktioner og respirationsproblemer. Sæt dig tilbage på din plads nu! Du kan aldrig vide, hvornår verden forandrer sig. Men øjenvidner fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regnskyld. Men når den gør, skal du være klar. Der er noget i regnen. En virus. Hvor skal vi hen? Lyd! Vi er der om lidt! Kom. I sikkerhed her. Er jeg den eneste, der kan huske det? Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det hele. Jeg kommer tilbage så hurtigt, jeg kan. Nu her. Der er gået 5 år. Far kommer ikke. Jeg vil ud og prøve. Vi tager dem med. De ved, hvor der er mad. Alle blev slået ihjel, da regnen kom. Den var ikke ud med det samme, de nåede og smide den en helvedes masse, end de selv krassede af. Du skal finde den bunker i den solnedgang. Det eneste, jeg er ansvarlig for, er Rasmus. Du tror, verden er som før. Det er den ikke. Få nu til skål! Hvad fanden er I for nogle dyr? Du er smittet. Snart hendes fod rødt vandet. Hvad fucker med dig, Martin? Ej, hun der. Der er nogen, der ejer noget i den verden.